Jamen Aarhus på cykler er egentlig et initiativ, som startede for et års tid siden, hvor flere forskellige lokalcenter ansøgte om at få en cykeltaxa ud til at bruge i hjemmeplejen og på lokalcenterne. Og så brugte de dem egentlig til at få de ældre ud og røre sig. Det startede med nogle sofacykler, og sidenhen har vi så fået regulære cykeltaxaer til. Og tanken er, at de her ældre mennesker skal komme ud og blive en del af bybilledet igen. Og chaufførerne er både pårørende og også ansatte på lokalcenterne, hvis det er muligt. Men ellers så er tanken, at det skal være frivillige, der kommer og giver en tur til de ældre beboere på lokalcenterne. Hvem kan være med i det her? Jamen det kan stort set alle. Vi har haft lige fra unge mennesker med fysiske handicaps til ældre borgere. Men det primære fokus er ældre borgere i hjemmeplejen eller i eget hjem, som på en eller anden måde er mobilt besvært, gangbesvært eller på anden måde bare gerne vil ud. Så der er egentlig ikke nogen restriktioner på, hvem der kan være med eller hvem der kan komme med. Der skal bare være et ønske om at gerne vil ud og have vind i håret.